Når vi arbejder med trekanter, og med alle de geometriske ting, man kan gøre med trekanter, så er GeoGebra virkelig vores ven. Fordi prøv at se, når elever for eksempel skal til at regne ud formlen for arealet af en trekant, så skal man måske tegne en trekant, og så ligesom prøve at vise, så er der en højde i den trekant, ikke? Og så vil det være helt naturligt for en elev at sige, altså vi afsætter højden. Det er jo noget med det der punkt, ikke? Og det er jo noget med ned til der et eller andet sted, sådan cirka vinkelret. Det kan være, at vi lige skal rette det til, så det sådan er pænt, ikke? Så der. Og der kan man så sige, ja, nu har du tegnet højden i trekanten, men prøv at se, hvad der sker, når vi bevæger trekanten. Så holder det pludselig op med at være højden. Jeg mener, det er jo ikke voldsomt kompliceret at forstå hvorfor for os, fordi det er jo simpelthen fordi, at eleven bare har tegnet en tegning, der ligner, at han har lavet højden i en trekant, men han har ikke konstrueret højden i en trekant geometrisk. Så GeoGebra kan faktisk hjælpe os med at se forskel på, om vi bare laver en tegning af et eller andet, eller om vi rent faktisk laver en matematisk konstruktion. For den matematiske konstruktion skal jo gå op og benytte sig af en vinkelret linje mellem en punkt og en anden linje, ikke? Og så får man den der, som jo, når vi begynder at flytte rundt på trekanten, bliver ved med at ligge rigtigt, ikke? Så der kan man sige, at GeoGebra er et dejligt didaktisk værktøj, fordi det lader os vise eleverne meget tydeligt, hvad forskellen på bare ligesom at tegne et fænomen og at lave en matematisk konstruktion er. Så det er noget, man virkelig kan bruge i sit daglige arbejde med simple geometriske figurer og dynamisk geometri som GeoGebra.